Hej og velkommen til sprogforståelsestesten. I første opgave der skulle jeg lave min egen sætning, og min sætning lyder: Victor spiser en is, fordi den smager godt. Victor er et egenavn eller et præbium, og det kendetegnes ved, at ordet starter med stort, og det er et navn. Spiser er et verbium eller et udsagnsord, og det kan jeg finde ud af ved at sige at eller jeg foran, og her er det et nutids verbum, fordi jeg sætter jeg spiser. En er en artikel, og det kan man sætte foran et substantiv, som er ubestemt eller bestemt, og i dette tilfælde er is substantivet. Is, som så er substantiv, er et ubestemt substantiv, fordi man siger en is. Fordi er et konjugation eller et bindeord, og det kan jeg se ved at sige, at Victor spiser isen, så sammensætter den så med fordi, at den smager godt. Den er en pronomen eller et stedord, og det sætter man i stedet for is. Smager er også et verbum, som jeg så siger at eller jeg foran, som også er et nutid. Godt er et adverbium, eller et tillægsord, og det er, i dette tilfælde er det en måde, fordi man sætter det foran smager. Så skulle jeg lave 3 sætninger, en sætning i hver, og min danske sætning lyder: Kvinden har løbet en tur. Og man skulle fokus på verbet. Verbet her er et sammensat verbum, og det kan jeg se på grund af det lille hjælpeverbum, der er foran, som i dette tilfælde er har. Og hele sætningen, det er en før nutid. Engelsk: The woman is running. I engelsk er der 2 tider. Der er den bestemte tid, som vi kender rigtig godt på dansk, og så er der en udvidet tid. Den udvidede tid er, at tingene sker lige nu, så det verbum, det er et udvidet verbum, fordi at hun løber lige nu. Spansk har jeg sagt hablo español. Det betyder, at jeg snakker spansk, og det er et nutid, som sker lige nu. Så skulle jeg analysere min egen sætning. Det gør jeg ved at sige: Jeg spiser. Hvem eller hvad spiser? Det gør kvinden. Hvad spiser kvinden? Kvinden spiser ikke fisk. Så er kvinden, det bliver et substantiv. Spiser bliver et verbal. Fisk bliver et objekt. Og ikke er et verbalet, fordi man siger, fordi det ikke det er det verbalet. Sætning 2. Drengen bliver kaldt Viggo, fordi det er han altid blevet kaldt. Så siger jeg: Jeg bliver. Hvad bliver? Det bliver drengen. Hvad bliver drengen kaldt? Drengen bliver kaldt Viggo. Drengen, det er så et substantiv, eller subjekt, så bliver kaldt af et verbalet. Viggo er et subjekt prædikant, og det er det, fordi man siger, fordi den henfører til Viggo, så drengen henfører til Viggo. Fordi det er han blevet kaldt, det er et verbialet eller en årsag.